Er du også træt af irriterende jyder, der bliver ved med at inficere din have? Men er der noget, vi kan gøre ved det? Hvor jeg er glad for, at du spørger. Fordi nu er det nemlig tid til den gode gamle jyde gå væk. Ja, du hørte rigtigt. Nu kan du endelig få et middel imod de irriterende jyder, der bliver ved med at komme. Sådan her benyttes jyde gå væk. Som I kan se, er der en meget irriterende jyde, der er fulgt efter mig. Jeg vil faktisk ønske at omtale det jydevildskrid. Derfor skal vi nu bruge jyde gå væk. Moin! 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 Som I kan se, er den virkelig nem at bruge, og den har en meget stærk effekt på jyden. Derfor så er den bare perfekt. Jyde gå væk. Det er det mirakelprodukt. Kan blive dit for kun 500 kroner. Men vent, hvis du smider yderligere 500 kroner ind, så får du rent faktisk indholdet af flasken. Tak, jyde gå væk. I har forandret vores liv. Jyde gå væk kommer i en praktisk 1,5 liters flaske og kan købes i enhver Kvickly Ekstra.